Mikrofonen er jo kun den ene halvdel af indspilningsfasen. Det signal, mikrofonen eller pick-up'en sender ud, er alt for svagt til, at vi kan bruge det til noget. Hallo! Derfor skal det forstærkes. I daglig tale kalder vi det en forforstærker, en preamp eller et indgangstrin, og de findes i forskellige udgaver med forskellige egenskaber. De fleste lydkort er udstyret med udmærket preamps, indgangstrin, til både mikrofon, guitar og linjesignaler. Som nævnt i videoen om mikrofoner, skal kondensatormikrofoner have strøm for at fungere, den såkaldte phantom power. Flertallet af indgangstrin og lydkort er udstyret med en knap, enten på for- eller bagsiden, mærket 48V eller phantom power. Indspiller du med en kondensatormikrofon, skal denne knap være trykket ind, for at mikrofonen fungerer. Mikrofoner er meget forskellige og kræver forskellig forforstærkning. Derfor er mikrofonindgange i indgangstrin og lydkort udstyret med en såkaldt gain-knap, der gør det muligt at justere indgangsfølsomheden, så man kan finde et godt, kraftigt indgangsniveau. Normalt ønsker man at undgå forvrængning, så det er vigtigt, at man finder en god balance, inden man begynder at indspille. De fleste indgangstrin har en rød lysdiode, der indikerer, om signalet er for kraftigt. Lyser den op, så skru ned for gain-knappen, indtil den ikke lyser eller blinker mere. De fleste dynamiske og båndmikrofoner tager ikke skade af, at man sender phantom power til dem, men nogen gør. Er du i tvivl, så spørg i butikken eller kig i manualen. Mikrofonindgangen er næsten altid monteret med XLR-bøsninger, men de kan også være med jack-bøsninger. Konsulter manualen, hvis du er i tvivl. Guitarindgangen er ofte benævnt high-set, da bogstavet set benyttes som tegn for impedans eller modstand, og guitar-pickupper opererer ved relativt høj modstand sammenlignet med linje- og mikrofonsignaler. Mange lydkort er udstyret med en omskifter, der skifter mellem guitar- og linjeindgang. Indspiller du en elgitar eller bas, så vær sikker på, at high-set-knappen er aktiveret. Nogle guitar-pickupper på halvakustiske guitarer forstærker signalet til høj impedans, mens andre kun forstærker til linjesignal. Guitarindgangen er altid monteret med jackbøsninger. Linjeindgangen eller lavimpedante indgangen benyttes til signaler fra f.eks. keyboards, digitalklaverer, MP3-afspillere, visse guitar-pickupper og lignende. Disse er ofte stereosignaler, så her skal man benytte to indgange, en til henholdsvis venstre og højre signal, hvis man ønsker at indspille i stereo. Du kan ikke komme til at ødelægge noget ved at skifte mellem høj og lav impedans. Men hvis du sætter en guitar til en linjeindgang, vil signalet med al sandsynlighed overstyre, så du kan høre det med det samme. Ligesom et linjesignal vil være alt for svagt, hvis du sætter det til en high-set indgang. Mange lydkort er af pladshensyn udstyret med kombinerede XLR-jack-indgange. I sådan en lydkort er XLR-indgangen altid til mikrofoner, mens jack-indgangen er til linje- og eller high-set-signaler. Linjeindgangen er næsten altid monteret med jack-bøsninger, af og til balanceret, men de kan også være med XLR. Du kan få mere at vide om mono, stereo og balancering i videoen om monitorering. I den næste video kigger vi nærmere på, hvad der sker med signalet, når det skal ind i din computer.